Rocketcast, en podcast om teknologi og os, der bruger den. Lige nu sender vi episode nummer 147, optaget den 1. marts 2016. Vi er Nikolaj Rasmussen og Esben Hardenberg. Vi er to helt almindelige hvide mænd i midten af 30'erne. Vi har en ualmindelig stor appetit på teknologi, og hver eneste uge så snakker vi om nyheder, og vi snakker om vores egne oplevelser med teknologien. Sidste programmet så giver vi tips til lytterne, og det kan være apps, webservices eller et eller andet interessant, vi er faldet over. Hej Nikolaj. Hej Esben. Hvide mænd. Ja, jeg er snart så bleg, jeg er helt gennemsigtig. Ja, det er godt, det snart er sommer, du. Yes sir, Bob. Her i morges, der åbnede jeg døren sådan ved det har måske været 4 eller sådan noget, 4 om morgenen. Og der kunne jeg faktisk høre sådan en lille fugl pipe, lige for at lukke lidt luft ind i soveværelset. Mm. Der var der sådan en lille fugl, der pipede udenfor. Det er jo noget af det, der er mest irriterende ved sommeren, ikke? Det er meget varmt om natten, når man vågner af fugle, der piper og sådan noget der. Jeg synes faktisk, det er hyggeligt. Jeg synes, det er sommeren er dårligere. Nå, hvad har vi på programmet i dag? Jeg mener bare, det er vores pligt som hvide mænd i midten af 30'erne at brokke os over, hvor privilegerede vi er. I dag der skal vi snakke om den nye Raspberry Pi, der er blevet lanceret i går morges, dansk tid. Vi skal snakke om selvkørende biler, og vi skal snakke om robotter, eller måske ikke robotter. Vi skal følge op på Mobile World Congress, og vi skal snakke om hacker, og vi skal simpelthen bare igennem hele paletten. Ja, vi kommer der rimelig langt rundt i dag. Det gør vi. Normalt så sender vi jo både den her lydudgave af Rocketcast, som du givetvis sidder og lytter til nu, og så sender vi også på YouTube via Hangouts. Men det vil altså lige stoppe noget for en kort bemærkning, fordi vi havde en meget dårlig oplevelse, ikke? Og brændt barn skyer ilden og alt det der. Vi er i gang med at prøve at finde ud af, hvad gør vi i forhold til det her livestreaming, fordi det er helt klart noget, som vi gerne vil gøre på sigt, men vi bliver bare nødt til at være sikre på, at vi ikke sidder og ligesom offrer lydkvaliteten og lydfeedet, bare fordi vi skal streame live på YouTube også. Så det er lige sat på pause et øjeblik. I stedet for så sidder vi og snakker sammen på Skype, og det har vi ikke haft nogen problemer med sådan nævneværdigt i hvert fald. Endnu. Det skal nok komme. Problemerne er der været. Ja. Okay. Sådan er det med teknologi, ikke? Jo, det er sandt. Men lad os kaste os ud i den første nyhed. Den har jeg, og den handler om, at i går, da det var skudårsdag, eller hvad det hedder, den 29. februar, der kom en ny udgave af den computer, der hedder en Raspberry Pi. Det er den computer, der koster $35. Det bliver oversat til omkring 350 kroner, tror jeg nok, når man skal have den her på de danske sider. Og det var sådan en ny lancering af den her Raspberry Pi 3. For 4 år siden, sidste skudårsdag, der kom den første Raspberry Pi, der blev den lanceret. Så det er jo sådan lidt sjovt, at historien gentager sig på den måde. I mellemtiden er der så sjovt nok kommet en toer, som man måske kan regne ud. Og, men altså gik fra Windows 8 til Windows 10, så kan man også godt gå fra Raspberry Pi 1 til 3. Det er rigtigt. Don't assume. Men i den her sammenhæng, der adlyder de dog talrækken. Okay. Det, der er sket siden sidst, det er, at det er sådan det, der hedder en System on a Chip computer. Og det vil sige, at der jo ikke er noget sådan dedikeret grafikkort eller noget. Det er ligesom et stykke printplade med alle komponenterne på. Og det ligner ikke en computer i traditionel forstand, men den har selvfølgelig alt det, som en computer skal have, med et HDMI-stik til skærmen og USB-stik osv. Det, der er sket siden Raspberry Pi 2, det er, at vi er gået fra en processorhastighed på 900 MHz til en på 1,2 GHz, og så er vi gået fra 32 til potentielt 64 bit systemarkitektur. Det gør, at den er cirka 5-6 gange hurtigere end 50-60% hurtigere end Raspberry Pi 2, så vidt jeg husker, og 10 gange hurtigere end den første Raspberry Pi, der kom på gaden. Og det er jo ligesom, hvad skal man sige, det er sådan, det foregår som regel, når der kommer en ny udgave af en eller anden computer, uanset om det er en spilkonsol, eller en gaming computer, eller en smartphone, eller hvad som helst, så bliver det hurtigere, ikke? Det er så også sket her. Men det, der er ligesom sådan den helt store nyhed ved det her, det er, at
Der er kommet Wi-Fi og Bluetooth Low Energy ombord på den her lille computer. Og det er en ret stor fordel for rigtig mange af os. Den er egentlig beregnet på, at man bruger den i klasselokalerne, hele den her Raspberry Pi-serie, ikke? Og tidligere, det har jeg selv været med til, så hvis man reelt skulle bruge den til andet end de ting, der lå der i forvejen, så skulle du have den forbundet til internettet. Og det involverede altså, at du havde switches til at sætte et helt klasselokale op med 200 kilometer kabel. Yes, jeg kan love dig for, at nede på mit kontor, der ligger posevis af RJ45-kabler og venter på at blive sat til Raspberry Pi. Så det var lidt et større setup. Men nu her, når der er Wi-Fi ombord, så betyder det, at man bare kan forbinde den til skolens Wi-Fi, og hvis det så ellers virker, og det er der jo ingen garanti for, det gør, men hvis det gør, så kan man altså choose på nettet på den vej. Ja, altså også fordi jeg har fået Bluetooth, ikke? Så behøver man ikke nødvendigvis, det er nok måske nødvendigt i opstarten, eller installationen, man behøver ikke at sidde og fedt med trådet mus og sådan noget, eller Bluetooth dongles og alt muligt andet. Jeg har altså siddet mange timer og prøvet på at forbinde en Bluetooth dongle til en Raspberry Pi, for derefter prøve at forbinde mit keyboard og mus til Raspberry Pi. Det er altså til at blive sindssygt. Jeg ved ikke, om det er blevet nemmere, det håber jeg lidt, det er. Der kan jeg anbefale Logitechs, jeg ved ikke, om det kun er Logitech, der gør det, men Logitech, de har også et system, hvor man har en lille bitte dongle, som så har så noget radiokommunikation, som både virker med deres mus og deres tastatur. Det er det, jeg bruger på den Raspberry Pi, som jeg bruger, der virker bedst af dem. Og der er der ikke, altså hvad skal man sige, det er ret nemt at sætte op, ikke? Og der er ikke ledning over det hele og sådan noget. Men det behøver man selvfølgelig ikke nu, hvis man allerede har en Bluetooth-mus eller tastatur, når der er Bluetooth online, på selve computeren. Bluetooth har også den fordel, at hvis man er interesseret i ligesom at overføre data fra forskellige sensorer, for eksempel, så kan man også gøre det via Bluetooth. Så på den måde, hvis man ligesom vil have en Raspberry Pi stående et eller andet sted, der ligesom står og modtager data fra nogle sensorer rundt omkring i, lad os nu bare sige, klasselokalet, når det er den kontekst, vi lige er i, jamen så kan man gøre det over Bluetooth, og det er ret... Det er der rigtig, rigtig mange små sensorer, sensorplatforme, der understøtter, ikke? Ja. Så det er jo sådan ret fint. Det der så, hvad skal man sige, det har kostet at lave den her opgradering, det er, at den nu æder noget mere strøm. Man skal have en strømforsyning på 2,5 ampere i forhold til ved 5 volt i forhold til før, hvor det var 2 ampere. Så det er slut med at køre på sin strømforsyning til mobiltelefonen? Den plejer at ligge sådan lige omkring de der, eller i hvert fald til iPads og sådan noget. Ja, den går som regel ikke over 2,1, vel? Så ja, det er det. Med mindre nu kommer der USB-C og så videre, men der er selvfølgelig en anden form for stik i. Men altså, det er jo helt vildt, ikke? At på 4 år, så har de startet et helt nyt firma op fra bunden. Altså, det er jo ikke ligesom en Sony eller en Samsung, der har eksisteret i simpelthen så mange år. Det var jo et nyt koncept, da det kom, ikke, for 4 år siden, og de har spyttet 3 versioner af den her mest gængse model af Raspberry Pi på gaden, og så har de også lavet nogle mindre modeller, som man også kan gå ud og købe, som er regnet på at blive bygget ind i små installationer, eller små, prototyper, eller hvad man nu ellers måtte have behov for. Så de her altså, det er virkelig, det bedste eksempel på, hvordan man kan lave den her type billige computer, og ligesom gøre det og få succes. Jeg mener, de har landet en stor aftale med skoler i England, så vidt jeg lige kan huske. Mm-hmm. Det er i hvert fald et engelsk koncept. Ja, der er det jo lige vil sige, normalt, at man går ind og bliver undervist i Raspberry Pi, og det er jo en billig måde at komme i gang med kodning og sådan noget på. Ja, de værktøjer er ligesom indbygget på det mest populære styresystem. Og Raspberry Pi blev også oprindeligt lanceret som en ny udgave af den computer, der hed en BBC Micro, som også var en britisk computer fra en eller anden gang i 80'erne, tror jeg nok. Så, men det, der selvfølgelig er sket, det er, at alle os nørder, vi er jo interesserede, ikke? Og har lyst til at bruge den her computer på alle mulige måder. Og vi har faktisk en kommende episode, der handler om det, vi kalder Technolost. Så hvis man hænger på her på kanalen, så vil man automatisk få skubbet den ned i sin podcatcher. Og der snakker vi mere om blandt andet Raspberry Pi, men også om alle mulige andre former for ting, vi technoloster over. Og
det er jo altid helt vildt optur, når der kommer en ny Raspberry Pi, og ikke mindst fordi de koster altid det samme. Ikke? De koster altid de her $35, som er ret billigt. Men altså, når I nu suser ud og bestiller den her, så husk nu at bruge den til noget, der er fornuftigt eller sjovt. Ikke? Altså min erfaring med Raspberry Pi er ligesom, at jo mere man bruger den, jo mere vil man også... Det er enormt nemt at gå ud og købe en, og så laver man et eller andet projekt, og så skrinlægger man bare hele platformen derefter. Men jo mere man ligesom arbejder med den, jo mere man bliver bekendt, hvis man ikke er Linux-ekspert i forvejen, jo mere bekendt man bliver med Linux og de muligheder, der ligesom findes i det, jo bedre får man også en mulighed for at bruge den til noget, der rent faktisk giver mening. Ikke? Så måske vil man lave sådan en cloud server, der har noget fil storage, eller man vil måske lave et mediecenter, eller en arcade-maskine, eller en webserver. Der er rigtig mange muligheder, som, altså hvad skal man sige, barrieren er ikke hardwaren eller prisen, i hvert fald ikke typisk, hvis man bor her i Danmark og er sådan rimelig bemidlet. Det er den tid, man skal investere. Ikke? Man skal dog lige huske på, at den koster 350 kroner, men det er uden keyboard, det er uden strømforsyning, det er uden diverse kabler, HDMI-kabler til fjernsynet, og SD-kort, og hvad man nu ellers kan plukke i den der maskine. Så det, altså, hvis man ikke har de ting i forvejen, så er det en lille ekstra udgift. Ja, det behøver altså ikke koste meget. Især ikke, hvis man, altså, et hvert dumpster dive vil åbne mange af de døre, der mangler i hvert fald, hvad den kommer mus og tastatur. Der ligger simpelthen mus og tastatur og flyder jo ikke til en tur på den blå vis, hvis det er det, der er barrieren i hvert fald. Men ja, ellers så handler det meget om, at det tager jo noget tid sådan for alvor at sætte sig så meget ind i mulighederne, at man kan udnytte dem rigtigt. Ikke? Men det er det værd, synes jeg. Så ny Raspberry Pi. Ud efter den. Da jeg så den for nylig på ProShop, der var den udsolgt der, men jeg så den var stadig på lager på det, der hedder RS Components, som er en af deres samarbejdspartnere. Så den er ikke, da de første kom, var de udsolgt i rigtig, rigtig lang tid. Men, det tror jeg, de har lært af. Det virker sådan, ja. Det virker sådan, så jeg tror ikke, der er så lang ventetid på den nye. Godt, så er jeg afsted med jer, og når I har fundet noget at bruge den til, eller er blevet Ninja Linux-brugere, så tweet os endelig med jeres resultater. Oh yeah. Yep. Please do. Der har været et biluheld, Nikolaj. Ja, og det er faktisk ikke så tit, vi taler om biluheld og ulykker generelt i podcasten, men det er sådan, at selvkørende, Googles selvkørende bil har nu været skyld i den første ulykke, hvor det simpelthen har været dens skyld. Den 14. februar, Valentine's Day, der kørte en Google-bil ind i en bus, og det var en af de her selvkørende Lexus SUV-biler, der kørte ind i siden af bussen med meget lav hastighed. I Mountain View, og det er jo der, hvor Google sådan, som regel holder til. Og man kan sige, den kørte 2 miles i timen, og det er måske ikke sådan alverden. Og bussen, den kørte omkring 15 miles i timen. Nej, 2 miles i timen, det hedder med langsomt. Ja, det er vel, hvad er det, sådan 3 kilometer? Ja, det er vist det, man kalder pimp speed, tror jeg. Det er det, der hedder sådan en langsom gang. No. Men og det var simpelthen fordi, at den skulle skifte bane, og så ville den trække ud, og det der egentlig sker, det er, at bilen, den tror, at bussen vil holde tilbage. Altså den selvkørende bil tænker, bussen holder tilbage, det plejer den at gøre, den har sikkert en algoritme, ikke? Og så bilen den prøver at trække ud, og Google-medarbejderen, som sidder i bilen, tror også, at bussen vil holde tilbage. Men guess what? Bussen holder ikke tilbage. Fordi at føreren af bussen regnede med, at bilen holdt tilbage. Ikke? Og så bang, så har man et uheld. Og der er selvfølgelig kommet en længere rapport ud fra Google omkring alt det her. Vi lægger også et link til en artikel fra The Verge, hvor der er sådan et lille udpluk af rapporten. Men det er ret sjovt, for det der står i det, som Google har sendt ud, det er sådan, det er jo alle sammen baseret på formodninger. Det er sådan noget, jamen, maskinen og mennesket, der sad inde i maskinen, sådan tror, jamen, den der bus, den holder der tilbage. Og bussen tænker, nej, de holder nok tilbage, fordi de holder jo stille, ikke? Den er i gang med at trække ud og sætte i gang, fordi den holder stille inde i en af vejbanerne. Og så bange, ikke? Så er det bare... så er der en ulykke der, så det er sådan lidt ligesom om, at så længe der er mennesker involveret i at styre den der bil, hvis det nu havde været hvad nu hvis det havde været
at det var en selvkørende bus, der også kom kørende. Havde den så kommunikeret med den selvkørende bil og sagt, du kører først, jeg kører først? Ja, naturligvis. Ja, eller havde de også stadigvæk... Det er jo ikke dumme. Maskinerne er jo ikke dumme, Nikolaj. Nej, det er det. Så det er der... Jeg synes, det er sådan lidt paradoksalt på en eller anden måde. At så længe der er mennesker indblandet i at skal køre de her biler, og så vi skal prøve at have maskinerne til at køre det også, så skal det jo bare gå galt. Når alt det er sagt, så synes jeg alligevel, at det er flot klaret, at det er første gang, hvor det har været Googles skyld, at der er sket et trafikuheld. De har jo været indblandet i et par stykker før, hvor det er andre folk, der har kørt ind i dem og sådan noget, kørt op bag i dem. Havde vi sidste år en lille nyhed om, at der var nogen, der har kørt op bag i en af Googles biler. Og det er også noget, der er svært at undgå. Kan man sige, at andre folk kører ind i dig. Mm-hmm. Den er, altså... ja, så skal man virkelig så skal man køre en helt særlig form for bil, tror jeg. Ja, lige præcis. Men det er også, altså det er lidt selvfølgelig dejligt, at der ikke er nogen, der er kommet noget til, ikke? Fordi at nu har vi en ret god case i forhold til ligesom at jamen også at kunne synes, at det er lidt skægt at kunne betragte den her hændelse som noget, der er ligesom en teknologisk ting, og ikke rigtig særlig meget andet, ikke? Og det er jo på den måde, der er også en ret sjov forsmag på de problemstillinger, der kommer til at opstå, når det er, at de her selvkørende biler bliver rullet mere og mere ud, ikke? Fordi at det er jo det, der er, hvad skal man sige, det er jo det, der er det interessante, ikke? Altså det her med, at der er 2 biler, der har kørt sammen med, næsten uden at bevæge sig, ikke? Det er jo ikke nogen verdenssensation, men det er ret skægt det der med, at det ligesom bringer nogle ting i spil i forhold til, hvem har ansvaret, ikke? Og, ja. Jo, men også, at så kommer de ud og siger fra Googles side, jamen, det er selvfølgelig ikke så godt, så nu programmerer vi vores biler lidt om i forhold til at tage forbehold for, at næste gang, at de ender i sådan et scenarie. Buschaufføren kan være fuld eller et eller andet. Så vil bilen vide bedre, hvad den skulle gøre. Ja, det her, det må være den bedste form for ligesom empiri, de kan få, ikke? Det må være det. Nu er der rent faktisk været en hændelse ude i den virkelige verden, ikke? Som, altså det kan de jo for evigt kode ind i deres neurale netværk sikkert, ikke? Jo, det må man mene, altså, og det så er en god eller en dårlig ting, altså fordi nogle gange så kan det godt komme til at lyde sådan en lille smule stift, det her system med, at så programmerer vi den bare, og så gør den det aldrig igen. Og så kan man sige, ja, men det er jo så bare på et sådan helt meget specifikt scenarie med, at du holder i inderbanen og gerne vil ud i midterbanen, og så trækker du ud, og så tror du, de andre holder tilbage. Altså, men der kommer nok flere scenarier, men det er alt andet end lige, så tænker jeg, at maskinen måske husker bedre end mennesket. Spørgsmålet er så, om den sætter i den rigtige kontekst næste gang. Ja, det er jo det. Men altså, selvom at der er et næsten uendeligt antal muligheder, så er der jo ikke et uendeligt antal muligheder af situationer, der kan opstå, vel? Men det er den der fejlmargen der, som gør det så interessant, ikke? Fordi at det er netop det her med, uanset hvor, altså hvis man tager højde for 99,99998% af de hændelser, der opstår, så vil der stadig være 0,00 et eller andet 2%, hvor der vil ske et eller andet, ikke? Og der er så mange fartøjer på vejen, at det kan vi rent faktisk godt komme til at opleve. Og så har vi balladen, ikke? Og så bliver vi nødt til ligesom at prøve at forstå på forhånd, hvad er det, vi skal gøre, når det sker, eller hvis det sker, ikke? Jo, præcis. Det kan næsten kun give et bedre resultat, tænker jeg. Ja. Men altså, ud med alle de menneskelige chauffører og ind med automatiserede biler, ikke? Så er der ikke nogen, der... Jeg vil utrolig gerne have en selvkørende bil. Hvis der er nogen, der sidder derude og har en til overs, så sender I bare en besked, og så kommer jeg og afhenter dem. Okay. Eller den kan jo selv køre hen til dig. Nå, det er rigtigt. Kan man ikke bare lave en transfer? Nå. Nu skal vi tage noget mindre dramatisk, eller måske nøjagtigt lige så lidt dramatisk, eller hvad man skal sige. Vi skal nemlig følge op på Mobile World Congress, som jo sluttede, det var den 25. Så vi er sådan lidt, vi er lidt på bagkant af det nu. Jeg sidder lidt tilbage med sådan en smag i munden, at der var ikke rigtig, altså det var fint, ikke? Der var ligesom 3 store smartphones, der
der skulle lanceres, og måske især 2, ikke, som var Samsung Galaxy S7 og Note. Ja. Og så var der LG G5, ikke? Og så var der nogle Sony-telefoner også, som vi ikke rigtig snakkede så nødvendigvis så meget om. Ja, så har der været en lille smule boss om det der, hedder de Xiaomi. Xiaomi kalder jeg dem, ja. Ja, det var meget se. Ja. Det er ligesom, at jeg skulle lære at sige Huawei. Det tog også et stykke tid. Den sidder der nu, lige i skabet. Yes. Det er rigtigt. Og et helt sidenote, der at jeg ser inde på YouTube, der laver også nogle unboxings, han kalder det for Hawaii. Også genialt. Det er sådan noget helt andet. Ja, men hvad hedder det? MWC nummer 16 eller 2016. Altså ja, det var en lidt spøjs omgang. Det jeg blev mest mærket i, det var det her, hvad hedder det, Samsung 360 eller Gear 360 kamera. Mm. Det synes jeg var det mest interessante. Ja, der var mange accessories, der ligesom var det, der gjorde det gældende, fordi telefonerne i både Samsung, LG og Sonys tilfælde var sådan, det var iterationer, ikke, på noget, der var fint. Og LG havde så en ny sådan modulær form, som vi snakkede om i sidste episode, og som ligesom havde noget nyt potentiale, men ellers så var det sådan nogle LG og Samsung havde begge to 360 graders kamera til både video og fotos, og LG havde også et virtual reality headset, og Samsung uddelte virtual reality headsets til dem der forudbestilte telefonen. Ja, det er rigtigt. Sony har altid de fedeste, det har vi også snakket om mange gange, men de har altid de fedeste sådan konceptprodukter, som garanteret aldrig kommer på markedet. De havde sådan nogle projektorer med stemme og touch input og sådan noget i år. Men det tror jeg ikke rigtig kommer. Der var sådan en LG havde også sådan en mærkelig rund robot med en laserpointer, som man kunne lege med katten ved hjælp af den der lille kugle, ikke? Som er jo sådan noget cutesy, fint nok-agtigt noget, men altså, come on, ikke? Og der var også sådan en pizzaudbringningsrobot, så jeg, som ikke var fra et af de store brands. Det er rigtigt, ja, den tror jeg muligvis også, jeg har set. Ja. Og så måske den her Xiaomi Mi 5 eller Mi 5, som er ligesom har mange af de samme specs som flagskibsmodellerne fra de store brands, eller nu er det måske også lidt en underdrivelse, eller Xiaomi burde komme med i den kategori af store brands, ikke? Efterhånden, fordi de sparker virkelig ud, og det er et kinesisk brand, og deres idé, det er ligesom at sælge noget, som er smadret godt, men koster lidt mindre, ikke? Og de har så lavet den her Mi 5, som har en Snapdragon 820 Qualcomm processor, som er det nye hot, ikke? 4 GB RAM, 120 GB hukommelse, ikke? 4 GB RAM, prøv lige at overveje det i en telefon. Ja, det er altså rimelig giftigt. Den har en 19 megapixel Sony sensor, som vil skulle være rigtig god, og så koster den $360, som bliver oversat hvis nok til, når den kommer på gaden i USA til 410, men de andre flagskibsmodeller, de koster over 500, ikke, så vidt jeg ved. Wow. Ja. Så jeg har altid, når det så er sagt, så har jeg altid rigtig meget lyst til Samsungs telefoner, lige når der har været Mobile World Congress, og de har lanceret dem. Men så går der et par uger, så glemmer jeg det sådan lidt igen. Ja. Jeg så lige en test af deres kamera i hvad hedder det, S7'eren, hvor den battlede imod, iPhone 6s og 6s Plus. De gør et udmærket arbejde med deres kamera. Men de chaser stadig jo, ikke? Kan jeg så forstå. Nej, det ved jeg ikke rigtigt. Umiddelbart vil jeg foretrække et kamera i, i S7'eren, Samsung. Nå, okay. Det er lidt bedre i dårligt lys. Altså, jeg hader mobiltelefoner, der skal tage billeder eller video i dårligt lys. Ja, det er oppe ad bank, det må man sige. Altså, det er ikke bare grimt, det bliver meget grimt. Ja, det gør det. Men nu er jeg jo så en iPhone-bruger, og når man bliver iPhone-bruger, så har man ikke rigtig lyst til særlig meget andet. Forstår du, hvad jeg mener? Når en iPhone, ja. Hvad det er? Ja, man bliver bare, det er jo bare det, Apple på en eller anden måde kan, ikke? At man er altid tilfreds med deres kamera. Jeg har i hvert fald aldrig hørt nogen, der havde en iPhone, og var sådan lidt, eller det har jeg dengang for mange år siden, ikke? Men altså, vil jeg nærmest sige, siden iPhone 4S eller 5 eller sådan noget, så har de ligesom, så har det fungeret, ikke?
Og det er jo et eller andet, de gør med deres software, går ud fra. Det er jo ikke bare sensoren. Nå, men det er jo lidt et opspring. Var der noget, der ligesom virkelig fik dig op af stolen? Ja, en lille smule, de der 360 graders kamera. Men det er mere fordi, at jeg har sådan en... jeg kunne virkelig godt tænke mig at prøve at eksperimentere med dem. Jeg synes, det er sindssygt spændende i forhold til de videoer, jeg har set. Mm-hmm. Og det er alt muligt lige fra folk, der svømmer med hajer under vandet, og så bare folk, der står og laver sådan en unboxing eller en forklaring af deres workspace eller sådan et eller andet. Jeg synes, det er vildt... det er vildt interessant, og det er vildt effektfuldt, er det et ord? Det har en stor effekt i forhold til at skulle vise et eller andet frem, eller hvis man sidder og ser en video med sådan en, der bare står og taler, så men hvis man ikke gider se på det, så kan du bare scrolle lidt til siden, eller kigge på noget andet på billedet, mens du lytter. Vi har også noget med nede i vores tip, trick og download sektion omkring en 360 graders video, jeg gerne vil dele, som jeg har fundet på YouTube, som også åbner op for en ny form for historiefortælling, hvor man sådan er mere deltagende i det, fordi man sidder sådan og trækker rundt i billedet, fordi man kigger hele vejen rundt og sådan noget. Ja. Jeg tror, der ligger nogle spændende muligheder deri, og jeg tror og håber, men jeg tror allermest på, at 360 graders video og virtual reality ikke ender der, hvor 3D, 3D tv og film nu er endt lidt som sådan en ting, som er der, men ingen rigtig taler om, og måske heller ikke bruger sådan særlig meget. Ja, men jo som alligevel måske har fundet sit leje på en eller anden måde, ikke? Med den nye Star Wars for eksempel, den kom der i 3D, så vidt jeg ved. Jo, det kommer stadig film og sådan noget 3D i biografen, og det er også okay. For mig er det ikke sådan vildt nødvendigt. Jeg så Star Wars 2 gange, da den kom ud her i december. En gang i 3D, og en gang uden 3D. Der er selvfølgelig lige et ekstra lag til effekterne, når det er 3D, men ellers så ved jeg ikke. Ja. Der er meget, meget mere på 360 graders video, selv det er også fuldstændig noget andet, men det, og det kan jeg kun basere på en mavefornemmelse. Det tror jeg bliver ret stort. Ja, jeg synes i hvert fald også, der er rigtig meget potentiale, og man kan jo, hvis man har en Android-telefon, spørgsmålet er, om man også skal gøre det kan jeg lige tjekke på min iPhone. Hvis man har en Android-telefon, så kan man hente den app, der hedder Cardboard Camera, og når man har den, så kan man så kan man lave ikke video, med en 360 graders stillbilleder, som man så kan lægge tale ind over. Ja. Det har vi snakket om tidligere, og det er en rigtig fed, ligesom sådan, hvad skal man sige, forsmag, ikke? Ja, jeg havde det med i en video, jeg lavede for et par uger siden, som man kan finde inde på YouTube. Det kan så jeg kan smide et link her et sted. Ja, jeg tror ikke, man kan få det til iOS. Så det synes jeg også, og at det er selvfølgelig lidt snyd, og hvis jeg skal sige, hvad jeg synes var rigtig interessant, så har jeg lyst til ligesom at gå sådan lidt og kigge lidt på, hvad der er sket siden Mobile World Congress, fordi HTC... Også en hel uge siden, ikke? Jo, lige præcis. Men HTC Vive er jo blev der snakket om, og blev ligesom sådan unveiled for gud ved hvilken gang, ikke, på Mobile World Congress. Og det er jo det her virtual reality headset fra HTC. Det er vist et sydkoreansk firma, har jeg lyst til at sige. Og deres samarbejde med Valve, som er et amerikansk computerspilfirma, de begyndte jo at snakke om Vive, og her for nylig så er den så kommet til pre-order for alle os almindelige dødelige, det vil sige alle os almindelige dødelige, der lige har $800 til sådan et virtual reality headset, så man ikke rigtig ved, hvad man skal bruge til endnu. Men det er så det ene, der er sket. Det næste, der er sket, det er, at der er med PlayStation er jo også på vej med deres PlayStation VR. Præcis. Og der er lige blevet sådan åbnet op for en patentansøgning, de har indgivet omkring en virtual reality handske. Og igen, når vi snakker om det her, så det kan godt være, det er lidt... hvis man ikke lige er fuldstændig embedded i det, så kan det godt være, at man er tilbøjelig til ligesom at sige, nå okay, men 360 graders foto og 360 graders video, det er det samme som virtual reality, og det er det altså ikke.
Nu er det bare en nyhed det her, så vi kommer ikke så meget ind på detaljerne, men man må gerne slå det op på Wikipedia, hvis det er. Så siden Mobile World Congress, der er der ligesom kommet nyt om HTC Vive, der er kommet nyt om PlayStation VR, og der er også i dag, tror jeg faktisk, i går må det have været, kom Microsofts bud på det er så det, der hedder et augmented reality eller mixed reality headset, blev ligesom åbnet op, ikke? Og det blev åbnet op til hold nu godt fast, en pris på $3.000 amerikanske dollar, og kun åbnet op for udviklere, der ligesom får en invitation, ikke? Så man kan skrive sig op. Sådan. Og Microsofts headset i forhold til de andre virtual reality headsets fra Oculus og fra HTC, det kan noget andet, ikke? Fordi det kan, må man gå ud fra at give almindelig virtual reality, men det kan også lave det her augmented eller mixed reality. Og så er computeren jo indbygget. Når du går ud og køber et headset til $800 fra HTC, eller du køber et Oculus headset til, var det $600, det endte med at koste, så skal du stadig have en computer, og den koster altså minimum $1.500, ikke? Ja. Og vi begynder at nærme os det samme prisleje, og computeren er bygget ind i HoloLens. Vi har nu fundet ud af, at der er 2 GB RAM og en batteritid på 2-3 timer. Og der er alverdens kameraer, mikrofoner, lyssensorer osv. indbygget i det her headset på lidt over 0,5 kilometer, det var. Men hvor efterlader det egentlig? For mig at se, så er der sådan en 3-4 store spillere i det her. Der er Oculus, som egentlig i bund og grund er Facebook. Så er der Microsoft, så er der Sony, og så er der Vive. Vive, som for mig at se umiddelbart kun er spændende, fordi de har Valve-samarbejdet. Det vil sige, de har potentielt mulighed for at få adgang til et kæmpestort bibliotek, eller i hvert fald en kæmpestor flok af udviklere, en platform, hvor de kan skubbe virtual reality-spil, som så er kompatibel med det her Vive-headset. Så har vi Microsoft, og de er jo bare Microsoft, de kan jo lige pludselig smide det over på deres Xbox, tænker jeg. Så har vi Sony med deres VR-headset til PlayStation, og så har vi Oculus, som egentlig også er blevet udviklet som sådan en spilplatform, umiddelbart. Men de eneste, der sådan rigtig trækker det er vel i samarbejde med Samsung, som har lavet det her Gear headset. Ja, der er et samarbejde mellem Oculus og Samsung, fordi Oculus bruger Samsung fremstillede displays. Ja, for jeg tænker, at Facebook er mere interesseret i det her metaverse, hvor man logger på og er sammen med sine venner, eller kommunikerer med sine venner gennem virtual reality og Facebook. Ja, så jeg synes, hvis vi lige skal runde den, så synes jeg, at det ser ud som om, at Facebooks strategi sådan, de næste 10-15 år, det er ligesom at være alle steder, ikke? Og have en finger på pulsen på alle mulige forskellige platformer, og ligesom blive en del af det, ikke? Og de ligger ret lunt i svinget til det, må man nok sige. Ikke mindst med selvfølgelig, når de nu ejer Oculus, men også fordi de har så mange brugere simpelthen, ikke? Ja, det er sandt. Men hvis man vil se lidt mere på udbuddet, så lægger vi lige et link i shownoterne til sådan en virtual reality guide. Men jeg vil sige, det var måske der, hvor jeg tænker sådan, wow, det var nok der, hvor jeg synes, at Mobile World Congress, det handlede mest om de der accessories, og for mig handlede det mest om 360 graders foto og video, og så HTC Vive, som jeg synes er et rigtig spændende produkt. Så. Helt enig. Godt nok. Det var dagens sidste nyhed. Vi skal videre, fordi vi har en hel masse siden sidst. Yes, som jo er vores ugentlige opsamling af alt godt fra havet. Vi har snakket om Cloud Magic e-mail-applikationen. Den kom for noget tid siden, et par uger, 3 uger siden, og sådan noget på OS 10-platformen, altså Macs, Apples styresystem på desktops og laptops, det ved jeg givetvis nok derude. Men jeg betalte i hvert fald for den i dyredom og installerede den, og det kørte, siger jeg, men det gør det for så vidt stadigvæk, men det fungerer rigtig fint. Jeg havde ingen problemer med at integrere med alle mine Google Apps mailkonti. Men jeg har stået af igen, Nikolaj. Nå, hvad der? Jamen, ikke noget. Det var bare ikke fedt nok, tror jeg. Jeg bruger jo den, der hedder Mailplane, og det er fint nok. Altså, det er Googles eget webinterface, men jeg kan have min konti åbne samtidig. Jeg kan få notifikationer og sådan noget, hvis jeg vælger det, ikke?
Jeg bruger den stadig på min smartphone, men på min computer der bare holdt op med at bruge det. Det gjorde det ikke for mig. Altså det var ikke interessant nok. Det var lidt for... Jeg ved ikke. Jeg er jo bare vant til at kigge på det andet, så er det fint nok. Det er jo bare e-mail, ikke? Så, I don't know. Jeg ville ønske, man kunne give licensen videre, så vil jeg med glæde give den til en lytter, der ikke har trykket på knappen endnu, men det kan man desværre ikke gennem Apples elendige App Store, så sådan det. Ja. Så havde vi, jeg mener det var Henrik Søgaard, der skrev sidste uge, da vi sendte live på YouTube, og det var der, hvor det så gik så forfærdeligt galt, men han skrev, at han fik en push-notifikation på sin telefon. Det synes han var han glad for. Det kan man altså gå ind og slå til, så man kan få sådan en besked, enten sådan en pop-up besked, eller en e-mail, når vi er live, eller når vi har uploadet noget nyt indhold. Jamen er det ikke... Det plejer... Altså det har jeg været tilmeldt. Det har jeg jo tilmeldt på nogen af dem, jeg abonnerer på nettet. Men det er der sådan noget med, at når man trykker abonner på kanalen, så sidder der sådan en lille tandhjul ude ved siden af, hvor man kan sige, send alle underretninger til mig. Yes. Ja. Og så kan du både få det på mobil og alt muligt andet. Og hvis man allerede abonnerer, så kan man bare gå ind og... så kan man bare gå ind og afmelde og melde til igen, eller man kan gå ind i indstillingerne, og så er der noget, der hedder på min YouTube-app, der hedder det sådan et eller andet med notifications, så kan man gå ind og slå det til der. På dansk hedder det kontoindstillinger, og så ligger der under det, der hedder underretninger. Okay, underretninger, ja. Du er hermed blevet underrettet. Ja. Så det kan man. Vi vil rigtig gerne lave noget. Jeg har en eller anden idé om, at det kunne være vildt fedt at have en Rocketcast-app, der kunne sende ud i sidste uges nyhedsbrev, kan jeg jo lige nævne, der skrev noget om, at låseskærmen eller telefonens lockscreen, det er ligesom det næste sådan kampplads for vores opmærksomhed. Det har jo været dels styresystemet, og så har det været apps, og låseskærmen er så det nye, og det er der nogle ret interessante eksempler på, som jeg skriver lidt om i nyhedsbrevet. Så det kan man jo gå ind og læse, hvis man har lyst til det. Vi lægger selvfølgelig et link i shownoterne. Men det vil jeg bare lige nævne også. Og så skal du vide, Nikolaj, at jeg har jo spillet Computer Weekenden. What? Yes, sir. Det er så sjældent, det sker. Hvad skete der? Ja, så sjældent. Har du solgt kone kæreste og barn? Nej. Det kunne jeg aldrig finde på, men der skete det, at jeg havde planlagt det nok 2 måneder i forvejen, eller sådan et, at jeg fik en ven på besøg. Og det er faktisk det, jeg gerne vil snakke om, fordi jeg tror, jeg har oplevet, at jeg kan kun, ligesom i hvert fald for tiden, eller i den her periode af mit liv, eller der kan jeg kun spille computer sammen med andre. Altså dels er det meget hyggeligere, end at sidde og spille alene, men det er også den eneste måde, jeg ligesom kan sådan blive ved med at bevare interessen, altså sådan over længere tid. Det er meget interessant. Der er en form for gruppepres også, eller hvad? Det kan du måske godt kalde det. Vi spillede, og nu skal jeg lige sikre mig, fordi de hedder alle sammen det samme her. Nu skal jeg lige se en gang. Vi spillede et XCOM-spil, og XCOM, det virkelig var et godt computerspil. Men mit spørgsmål er, var det XCOM 2, for det er lige udkommet? Det var ikke XCOM 2, det var det, der hedder XCOM Enemy Within, tror jeg. Det vil sige, det er udvidelsespakken til Enemy Unknown, ja. Og så er det nye, det hedder så... jeg er faktisk lidt i tvivl. Det må jeg gå ind og læse om. Men der kom et spil i 2012, og faktisk var det, fordi de var på tilbud på det her... hvad er det nu, det hedder, det her, hvor man får rabat? Humble Bundle? Yes, jeg går lige ind og kigger, om der stadig er... Det var et Humble Firaxis Bundle. Jeg ved ikke, hvordan skal man beskrive det her spil, som du taler om? Det er et turbaseret rumskydespil. Ja, eller det foregår for det meste på jorden, men du er jo selvfølgelig den menneskelige race, der skal kæmpe imod de her aliens, der kommer ned for at udnytte jorden, og det lyder som sådan en eller anden plat B-film. Hvad hedder det? Sci-fi B-film, men det er det ikke spillet, det er sindssygt godt. Det er sådan lidt ligesom skak, ikke? Jo. Men så alligevel ikke. Men du sidder og rykker rundt med de her forskellige figurer, som har nogle forskellige egenskaber, hedder det vel. Mm-hmm. Og så gælder det som sådan at være taktisk og strategisk omkring, hvordan du vinder. Ikke? Så det er noget med at lægge en lang strategi for, hvordan at du ligesom får opbygget din hær, og hvordan du får researchet. Ja, der er ligesom 2 vildere våben og sådan noget, og så er der helt det taktiske spil i, når du er ude og lave kamphandlinger og sådan noget. Præcis. Man har simpelthen en base, som man opdyrker, hvor man bygger faciliteter og så videre, ikke? Så det er ligesom
en isoleret type gameplay, og når man så er ude på mission, så er det mere dramatisk og turbaseret, ikke? Og så rykker man sine units rundt og udstyrer dem med alle mulige drabelige fremtidsagtige våben og sådan noget der. Og prøver at slå rumvæsenerne ihjel, og prøver at holde befolkningen i live nogle gange. Så det kan varmt anbefales, men jeg synes bare, det var bare meget, dels var det selvfølgelig en vild hyggelig oplevelse, men det var også bare meget skægt det der med, at jeg kom virkelig til at tænke over, at det er virkelig det der er driveren for mig i forhold til computerspil. Det er det med, at det er noget, jeg gør sammen med andre, ikke? Det er ikke. Jeg kom bare til at tænke på, hvor lidt jeg hænger ud med andre, så nu sker det. Det skal nok gå. Ja. Nå, så har Danny Nibling skrevet og sendt et link, der ser enormt interessant ud. Det er en organisation, eller hvad skal man sige, et tiltag, der hedder Flash Drives for Freedom, som handler om at sende gamle USB sticks, det min far kalder memory birds, til Nordkorea. Hvor at adgangen til data jo selvfølgelig er hamrende begrænset, og hvor det stadig er en ting, det her med at udveksle et USB-stik med noget på, ikke? Og det kan vi jo se som sådan som en kuriositet, men altså men det er rent faktisk virkeligheden for mange mennesker. Så hvis man har en masse flash drives liggende, og det kan jo godt være, at når I sidder derude og er lyttere, måske arbejder i et eller andet firma, der har en hel kasse af 512 megabyte flash drives liggende fra en eller anden gang, ikke? Hvor der står jeres firmanavn på, som I ikke rigtig ved, hvad I skal gøre fra, eller gøre ved. Så kunne det her være en mulighed. Det er meget, det ser meget interessant ud. Ja, hvad hedder det? Det minder mig altså om en film, jeg så på et tidspunkt. Jeg ved sgu ikke, om det var på... det var på Vice eller sådan noget. Hvad hedder det? Omkring, folk, der smuglede de her drev ind. Jeg mindes at se sådan en mand, der står ude i sådan en flod med sådan en pose USB-sticks og venter på, at hans kontakt skal komme. Og så snakker de sådan lidt frem og tilbage, hvad det er, han skal over aflevere. Han står i Sydkorea, da han skal over til Nordkorea, krydse den her flod, og så aflevere de her USB-sticks. Og så snakker de sådan lidt frem og tilbage om, hvad det er, der er på de her USB-sticks. Så tænker man, det er sådan hemmeligheder, og noget, der er helt vildt hemmeligt og svært tilgængeligt, men så viser det sig, det er film og serier og musik og altså alt, hvad skal man sige, alle mulige kulturelle ting. Bøger. Ja, og bøger specielt, ja. Ja, det er rigtig, det er bare rigtig interessant. Og det er sådan en overraskende ting, ikke? Som ligesom sætter tingene lidt i perspektiv. Så tak for det link, Danny Nibling. Ja, så kigge lige, man kan finde den der, hvad jeg tror er en Vice-film. Ja. Og så linker jeg lige til det også. Det er rigtig interessant. Så har Peter Kravnvald skrevet, og han har spurgt os om $4-telefonen, som vi snakkede om i sidste episode, om det er et scam, har jeg skrevet. Jeg ved ikke engang, hvad det danske ord er for det. Men altså, om det er et scam, ikke? Om det er snyd. Det er et scam. Ja, snyd. Og det er der en YouTube-video, der mener, og der er også en artikel, der ligesom er tilhørende. Jeg har virkelig svært, altså et eller andet sted, så giver det giver god mening, hvis det er rigtigt, ikke? Fordi $4 for en smartphone, det lyder lidt fantastisk, men jeg har bare ikke rigtig kunne finde noget, altså det er også det er en historie, der udvikler sig sådan dag for dag, ikke? Men jeg har ikke rigtig kunne finde noget sådan godt info på det. Har du det? Nej, altså der er forskellige artikler, der siger forskellige ting, men den ene siger jo så, at men det er noget fusk, og de ting, de har vist frem, var bare en telefon, hvor de havde puttet noget slettelak over logoet og kaldt det for deres egen, og nogle andre siger, at det er betalt, altså de har subsidized, jeg ved ikke, hvad hedder det, men de har fået støtte af af staten hedder det. De har fået støtte af staten til at få de her telefoner ud, og der kører jo alt muligt snak frem og tilbage, så spørgsmålet er, hvem der har ret, og hvem der er nogle fuskere, og der går også rygter om, at de er begyndt at betale folk deres penge tilbage, i forhold til, at de ikke behøver at betale dem på forhånd. Altså dem her, der har reserveret og så videre. Ja. Men er det så et godt tegn eller et dårligt tegn?
Det ved, altså det er spørgsmål, om de reelt har fået deres penge tilbage, eller de bare har sagt, hey, I får jeres penge tilbage, så løber de med pengekassen, hvis det er det, de vil. Jeg tænker bare, hvis det er en scam, så prøver de jo på at holde den kørende, så længe de kan, i forhold til at trække penge ud af folk, og så smutter de. Hvis det er et ægte scam, ikke? Jo. Hvis det ikke er et scam, så vil det jo ret snart vise sig, om de enten begynder at dele telefoner ud til folk, eller folk reelt får deres penge tilbage. Ja, men det er jo sådan noget med, at der skal bygges nogle fabrikker, så vidt jeg forstod, til at producere de her telefoner. Det er der nogen, der har lovet, og altså, det var bare rigtig svært. Både den ene og den anden vej at finde noget, som man ligesom kunne regne med. Så lad os bare sige, at vi holder op med historien. Hvor mange telefoner det er, at de spytter ud til $4? Altså er det 1000, er det 100.000, eller er det... Altså, ja. Der er lidt data, der mangler, men jeg tror på det bedste indtil videre. Lad os nu se, hvad der sker. Lad os se på det. Vi følger op, når vi hører nogle nyheder. Og hvis I hører nyt om det, så må I selvfølgelig også meget gerne skrive til os, ligesom Peter gjorde. Absolut. Godt. 2 tophistorier. Let's go. Ja. Jeg har den første. Alright. Det er mine gode kolleger på mit job på Aarhus Universitets DD Lab, Niels og Mark. Jeg så, de skrev sammen inde på Facebook. Jeg var egentlig ikke med i... jeg var egentlig ikke med. Jeg sad bare og kiggede på deres privatliv, ikke? Men, sådan. Men de linkede til en artikel på fusion.net, som hedder The word robot is meaningless. Why are we still saying it? Og det handler ligesom om, at den måde, vi bruger ordet robot på her i nutidens samfund, det er ikke længere dækkende for det, som en robot er eller ikke er. Eller det er bare meget mere komplekst end som så, ikke? Og hvad skal man sige, definitionen af robot, det fra en Oxford English Dictionary, som er ligesom nævnt i artiklen, den definerer en robot som a machine capable of carrying out a complex series of actions automatically, especially one programmable by a computer. Så på den måde, så er det jo en enorm bred, rigtig mange ting er robotter, ikke? Det som artiklen tager hul på, det er, at den sammenligner 2 folkevogns, hvad skal man sige, sager fra sidste år, fra 2015. Den er fra september 15, den her. Men der skete jo 2 ting, sådan store ting, ikke? Det ene, det var det her med, at Volkswagen havde programmeret deres biler til at snyde, når de skulle lave de her emission tests. Sådan så det så ud, som om de var meget mere miljøvenlige, end de egentlig var. Og det var ligesom en stor skandale selvfølgelig, ikke? Og det bør det jo også være. Men det andet, der skete, det var, at der var en fabriksarbejder, der blev slået ihjel, en 22-årig fabriksarbejder, der blev slået ihjel af en industrirobot. Og forskellen på, hvordan de 2 historier blev lanceret i medierne, var ret interessant, synes Kevin Roose, som er forfatteren til den her artikel. Han siger, at typisk, når der var en medarbejder, der døde, så var overskrifterne sådan noget med robot kills worker at Volkswagen plant, ikke? Og så var det sådan meget dramatisk, ikke? Og så får vi ligesom alle de der kulturelle referencer op i baghovedet, ikke? At der er en robot, der har slået en mand ihjel og så videre, men de her biler, der var programmeret til at snyde med de her udladnings, hvad hedder sådan noget, CO2-udladnings, eller kvælstofudladningstest, whatever it is, ikke? De blev ikke beskrevet som robotter, selvom de er jo i langt højere grad måske robotter end sådan nogle industrirobotter, der bare har en kæmpe stor arm, der farer rundt, ikke? Med høj fart. Og det, jeg synes bare, det var en lidt interessant ting, og det som forfatteren kommer frem til, det er, at vi ligesom skal holde op med at bruge ordet sådan i flæng, ikke? Robot. Altså fordi det er en robot, og de interviewer en gut i artiklen, der siger, at det er det samme som at sige, at en hund er en hund, i stedet for at det er en collie, eller en golden retriever, eller et eller andet, ikke? Altså det er jo ikke fordi, det er usandt, det er bare heller ikke dækkende. Og det synes jeg faktisk er meget spændende, især i forhold til det her med, at teknologien kommer til at betyde mere og mere i vores hverdag. Og det bliver sværere og sværere for os at vide nok, eller vide, hvad skal man sige, vi skal bruge en stor del af vores liv på at forstå, hvad er det her, ikke? Nu,
nu kan vi selvfølgelig stifte overfladisk bekendtskab, og det gør vi jo selvfølgelig også til en vis grænse med mange af tingene, men der er også mange af tingene, som vi ligesom skulle bruge et halvt liv på at sætte os nok ind i, ikke? Og robotter, det er bare et af dem. Så jeg vil egentlig bare sådan lige gøre opmærksom på artiklen og linke videre til den i shownoterne, og så råde folk til at gå ind og se den. Og så vil jeg gerne gøre opmærksom på andre områder, hvor jeg mener, der er noget af det samme, der gør sig gældende. Ikke? For eksempel, når vi snakker om algoritmer, det gjorde vi tidligere i episoden, ikke? Så sagde vi, så gik Google ind i forbindelse med deres selvkørende bil, og så der havde haft et uheld, gik ind og rettede i algoritmen, så nu kunne tage højde for den her specifikke situation. Ikke? Ja. Altså ja, det gjorde de. Det gjorde de, men fra ligesom at sige det, og så til at forstå det, der har virkelig, altså der er så sindssygt langt, ikke? At det er jo, altså det er jo ikke engang at krasse i overfladen. Det er bare, at vi ligesom, jamen at vi ligesom siger, okay, men de optimerede deres teknologi, ikke? Det var det, de gjorde, ikke? I stedet for, at vi føler, at der er en værdi i at kunne give den her tekniske betegnelse, ikke? Når de rettede deres algoritme til. Men det kan sagtens, at det bliver en del af sådan noget teknologifluffet sprog, som egentlig ikke rigtig bidrager til forståelsen af, hvad er det, der foregår. Og det samme gør sig gældende med clouden, ikke? Ja, dataene ligger i clouden. Der er der sådan et berømt klistermærke, der siger, there is no cloud, it's just someone else's computer, ikke? Og det er jo rigtigt, ikke? Altså, ja. Vi bliver ikke klogere på teknologien ved at bruge de her udtryk. Vi anerkender ligesom bare, at der foregår et eller andet, som vi ikke har nogen kontrol over, ikke? Og det er jo, det kan man jo blive nødt til at gøre, fordi at samfundet bliver mere og mere komplekst, og det er også fint nok, men det er bare det, når at vi føler, at det har en værdi i sig selv, ligesom at bruge fagudtrykket, eller hvad vi skal kalde det, men det har det jo ikke, vel? Og der er så mange eksempler, ikke? Big data og artificial intelligence og neurale netværk og så videre, så videre, så videre, som er hele sådan områder i sig selv, ikke? Og det er bare komplicerede systemer og ting, der gør en kæmpe forskel i vores samfund og kommer til at betyde mere og mere, ikke? Men som vi bare sådan føler, vi har ret til at bruge i flæng, ikke? Og for den almindelige, eller når man snakker om det til daglig, er det selvfølgelig én ting, men når vi snakker om det i podcasten, så bør vi måske også, ligesom forfatteren til artiklen her, være lidt mere opmærksom på at bruge begreberne rigtigt, ikke? Og ligesom ikke være med til at snakke ind i det her, ind i den her tendens til at bruge et sprog, der foregiver at give indsigt, hvis det egentlig ikke giver indsigt, ikke? Vi kan selvfølgelig godt snakke om det, og så ligesom bruge resten af artiklen på at uddybe, ikke? Men det er bare, jeg synes bare, det var interessant i forhold til, hvordan snakker vi om teknologi, og hvad er det vi, nu er det så robotter specifikt, ikke? Men teknologi i det hele taget, synes jeg, det gør sig gældende. Hvad er det vi har gang i, ikke? Jo, det er jo et emne eller et område, der bliver bredere og bredere hver eneste dag, så altså, vi har jo alle sammen en forskellig forståelse af det. Så altså, man kan hurtigt komme galt af sted. I forhold til, når man prøver at kommunikere det ud, ikke? Hvad teknologi er, hvad det består af, og specielt hvad robotter er. Ja. Og hvad man ser som en robot. Mm-hmm. Ja, men ja, helt klart. Det er bare meget interessant at tænke over og arbejde med, vel, på en eller anden måde, ikke? Altså, fordi at den anden side af mønten, det er jo netop at finde ud af, hvordan får vi større forståelse, ikke? Hvis det ikke bare er at overfladisk snakke om de her om de her robotter eller de her begreber, jamen hvad er det så, ikke? Så kan vi ligesom begynde derfra, ikke? Og så gå videre. Så, men vi linker i hvert fald til artiklen i shownoterne, og hvis I har nogle synspunkter i forhold til det her, så må I hellere end gerne bidrage med dem, så kan vi samle det, eller snakke om det i næste podcast, eller, men jeg synes bare, det er rigtig interessant, altså det her med, hvad er viden om teknologi, når det ikke er teknisk viden, men viden om teknik. Jeg ved ikke, hvad det giver mening, men ja. Jo.
Så der ligger et link til den her historie inde i shownoterne. Også selvom den er fra 2015. Alright. Så har jeg en historie fra 2015. Ja, udmærket. Ja. Det handler om hacking. Mm-hmm. Og det er også de der ord, som man skal passe lidt på med at bruge. Specielt i hvilken kontekst. Hvad hedder det? Men lige siden min kære Instagram-profil, den blev hacket og fyldt med let påklædte damer for en måneds tid siden, der har jeg været sådan særlig opmærksom på eller i hvert fald blevet mere opmærksom på hacking, og så her den anden dag, der så jeg sådan et billede, og det kan være hvad som helst, men det er et billede af en fyr, der står enten i en bus eller i sådan en undergrundsbane, og har en af de her betalingsterminaler, du ved, sådan en trådløs betalingsterminal, som man bruger på i en butik eller en restaurant eller sådan noget. Og der er jo kommet de her nye NFC-dankort, hvor du sådan lige kan swipe, ikke? Alt hvad der er under 200 kroner, det kan du bare lige swipe hen over automaten, og så betaler den helt uden kode, helt uden noget som helst. Og der var sådan det er så billede af en, der står sådan og prøver at gemme sådan en maskine ind i hånden, eller så godt han nu kan, nede, altså et sted, en bus, lad os sige en bus, hvor der er mange mennesker, der står. Og det vil sige, at hvis du kan komme tæt nok på, hvis du har en betalingsterminal, der på internettet, der kan komme tæt nok på et af de her NFC-visakort, så kan du i teorien vel, reelt, praksis, trække penge fra kortene, når du... Fordi det er dig, der har terminalen, og du kører den bare forbi sådan kort, og så siger du godkendt. Ja. Og når du gjorde det 10 gange, så har du 2.000 kroner. Mm-hmm. Skønt. Meget, ja, en meget, jeg ved ikke, om man må kalde det for hacking, men det er sådan en meget lavpraktisk måde at stjæle penge på. Og så var det, at jeg faldt over den her artikel fra et site, der hedder Fusion med... Jeg tror faktisk også, det var ham, der Kevin Roose. Ja, det er samme site og samme forfatter, så det er en Kevin Roose special, det her. Det må man nok sige. Men han har lavet sådan en special, hvor han, eller program, hvor han, det er en video, der er 11,5 minutter, vi lægger selvfølgelig et link til den, hvor han tager til det, der hedder DEFCON i Las Vegas, og finder nogle hacker og beder ham om at nærmest at prøve at ødelægge hans liv. Hvilket er et meget interessant udgangspunkt. Men det er ikke bare sådan nogle computerhacker, han taler med. Han taler også med det, der hedder social hacking, eller social hacking, kunne man sige. Hvor det egentlig er folk, der prøver på at snyde andre folk ved blandt andet at lave sådan en form for phishing, tror jeg også, det bliver kaldt. Altså hvor man udgiver sig for at være noget andet, end man egentlig er, for at få adgang til nogle oplysninger. Men det er ikke fordi, at du kaster bagdør og alt muligt andet igennem computeren. Og det konkrete eksempel her, det er, at der er en kvinde, der ringer ind til hans teleselskab og udgiver sig for at være ham, eller hans kæreste, kone endda. Og samtidig med at hun ringer og laver det her opkald, så kører hun sådan en YouTube-video med sådan en skrigende baby i baggrunden. Og hun lader som om hun er sådan lidt stresset, og hun skulle også have skiftet, hun havde glemt hvilken e-mail der var registreret til hans konto og sådan noget. Og så får hun så udleveret hans e-mailadresse, og hun får endda også lov til at oprette en konto under hans navn, fordi at hun siger, at de lige er blevet gift. Og hun får endda også lov til at ændre en kode, og får nærmest kontrol over hans sådan noget teleabonnement igennem sådan et telefonopkald, der var, det ved jeg ikke, om det er 5-10 minutter eller sådan noget. Plus hun får trukket en masse oplysninger ud omkring. Ja. Og det, man kan sige, det er jo sådan en anden måde at hacke sig ind i andre folks liv på. Altså ringe og udgive sig for at være en anden. Mm-hmm. Ja, sådan noget social engineering, det er virkelig, og det var faktisk det, der skete med, der var sådan et kæmpe FBI-leak, om det så var sidste år, det er faktisk lidt tvivl om, eller det var i år, men det er i hvert fald rimelig tit, ikke? Eller rimelig, for ikke så længe siden, tror jeg prøver at sige. Jeg har testet en af de der, det er nok mere et lifehack, men det er også, altså hvor jeg var på et tidspunkt i Sverige, og så havde jeg glemt min oplader til min mobiltelefon. Og så var den ved at løbe tør for strøm, og så havde jeg hørt sådan en trick med, at man skulle gå ind på et hotel, fordi de åbenbart altid har, du ved, sådan en kasse fuld af gamle oplader, som folk har glemt på hotellet. Og så gik jeg ind, og man kan sige, at jeg har jo ikke løjet, fordi jeg sagde jo ikke, at jeg boede på hotellet igen, og så, så siger jeg, hej, jeg har glemt min oplader, har I en ekstra oplader? Og der gik lige præcis 5 minutter, så lå der en oplader til mig. Så siger hun, du kan bare komme med den,
når du rejser i morgen. Ja. Gjorde du så det? Det gjorde jeg selvfølgelig. Godt, Nikolaj. Men det virkede altså, det der med bare at sige, hey, jeg mangler en oplader. Og så har de kommer ud med sådan en hel kasse, som folk simpelthen bare har glemt. Og så kan man jo bare tage sit pick. Og jeg har også hørt et andet, det er noget med at gå ind på, gå ind på sådan et kopicenter. Det er det, der i København vil hedde Vesterkopi. Og så... ja, lige præcis. Så går man derind, og så låner du en computer, fordi du siger, at du skal printe noget, eller scanne noget. Og så går du ind, der er sådan en default mappe, som scanneren altid, eller kopimaskinen altid scanner til, som ligger på de der højst sandsynlige Windows-computere. Der er sådan en dokumentmappe, og der kan du så gå ind og se alt det, som folk ikke har slettet, og så kan du gå ind og finde scannede pas, og alle mulige meget personlige oplysninger, som folk har stået og scannet. Altså det kan være alle lige fra bankpapir og sådan noget. Det har jeg også prøvet, og det virker også fint. Og folks, specielt herop til, når folk skal aflevere til universitetet og sådan noget, så er det tit, at de ikke sletter deres afleveringer og sådan noget. Så ligger der sådan en hel afhandling. Ja, det, så kan man jo håbe på, at det er noget spændende. Det er meget interessant med alle de der spor, vi efterlader os, eller som kan sådan støvsuges fra vores umiddelbare nærhed. Ikke? Og jeg så faktisk et billede på Twitter fra her fra Danmark, med lige nøjagtigt sådan en gut, der stod i en HT, det hedder så ikke mere, vel, Movia-bus, med sådan en scanner der, hvor der så bare lige var et råd, ikke, om at man skulle huske at skærme sin kort ordentligt, hvis de havde det her kontaktløse betaling. Og det var også ret skægt, ikke, som den sammenligning, du laver med, hvad kan man med social engineering, ikke? Og der er meget af det, der ligesom, det er sådan lidt på kanten af det, man også kalder lifehacks, ikke? Som sådan nogle små genveje i hverdagen til at få en billig, eller en bedre, eller en mere interessant hverdag. Og der er også en snært af sådan noget, det man kalder disruptive innovation, ikke? Som er det her med, at man ligesom går ind, der er Uber måske det bedste eksempel, ikke? At man går ind, og så finder man en tendens, en struktur i samfundet, som er mangelfuld, ikke? Som er uoptimeret på en eller anden måde, men som har fået lov at eksistere, ikke? Og så går man ind, og så smadrer man bare det fuldstændig, ikke? Og scorer alt det potentiale, der ligesom gik tabt, ikke? Ved at give, altså på overfladen ser det ud som om, og det er jo selvfølgelig også rigtigt til en vis grænse, men det ser ud som om, at man får en meget bedre oplevelse for meget færre penge, for eksempel i Ubers tilfælde, ikke? Men på sigt er det lidt svært at gennemskue, hvad følgerne er det, ikke? Og der er nogle interesser i typisk, som er sådan nogle venture capital interesser, som står i den anden ende, ikke? Og skal have en faktor 10 udbetaling, ikke? Så, men de der ting, der bliver udnyttet, det er meget sådan... Det er meget de samme sådan svagheder enten i vores IT eller i vores samfund, eller i kombinationen af IT og samfund. Det er mega interessant, altså. Absolut. Hvis vi skal vende tilbage til ham fyren her, Kevin, han blev så bare hacket i hoved og bagdel. Der er selvfølgelig også en, hvor der er en computerhacker, der sender noget dårligt software til ham, som han får ham åbenbart til at klikke på, og så overtager hans computer, og det vi sådan kender som sådan en helt klassisk hacking. Og så taler han faktisk også med sådan en sikkerhedsekspert omkring, altså en ting det er, at han bliver hacket som privatperson, men hvad nu hvis du kan gå ud og hacke sådan et powerplant, eller sådan et kraftværk, hvis du kan, altså det har vi jo set, når det går galt, specielt hvis det er sådan et atomkraftværk, går det virkelig galt. Altså hvis du kan hacke dig ind i sådan nogle ting, hvis du kan hacke dig ind i sådan nogle kæmpe store offentlige instanser, og skabe fuldstændig rav i det. Og det er der også nogen, der arbejder på. Men som sagt, så var det, han lavede det for det, der hedder DEFCON i Las Vegas, og det ser altså sjovt ud. Det tror jeg, det er det, vi skal næste gang, i stedet for at tage til South by Southwest, så tager vi til DEFCON. Ja. Og det jeg så kan forstå, det er, at når man tager derover, så skal man simpelthen faktisk helst lade være med at tage sin computer med. Man skal overhovedet ikke logge på nogen netværk, og man skal allerhelst bare slukke for alt det, man ejer der. En dumbphone med et nyt SIM-kort, det er vist det bedste værktøj, man kan have med der. Eller det sikreste, man kan have med. Det er vildt nok, ikke?
Det er sjovt, hvordan alle de der casinoer, de overlever. Eller at der ikke er nogen, der er begyndt at hacke løs på dem. Det må der også være et eller andet sted, medmindre man er bare bange for konsekvenserne. Ja, og man ikke, de har noget... Ja, det har de vist så jo ikke, fordi der er jo en eller anden case med nogen, der som et hævnmotiv har tømt en casinos pengekasse, så vidt jeg ved. Jeg kan ikke lige huske præcis detaljerne omkring casen, men det var vist et eller andet med en eller anden meget, meget rig forretningsmand, der havde et casino, som lige pludselig bare var støvsuget. Var tomt, okay. Men det er ikke, at det har noget med Defcon at gøre, men mere sådan noget stor politik, sådan noget. Og det er jo en del af den her Real Future serie af videoer på fusion.net. Yes, det er faktisk første gang, jeg lige har stiftet bekendtskab med deres videoarkiv. Det er ganske solidt, nogle af de ting, de har. Ja, vi snakkede om det, da den første episode kom. Det var den, der handlede om... Nå ja, det er sandt. Hvad sådan var det nu, den handlede om? Den handlede om ham, gutten, der kørte det her website, som havde at gøre med sådan noget... hvad er sådan, det hedder? Når man udleverer sine ekser på... Revenge porn, lige præcis. Det kan godt være, det var et nyhedsbrev, vi havde det med i, men ja, den kan i hvert fald varmt anbefales. Det er altså noget godt indhold. Så bevægede vi os lige så stille over i tips og tricks, fornemmer jeg. Oh yeah. Det var da lidt elegant. Det må jeg sige. Jeg synes, du skal tage den første. Jeg tager den første. Den første, det er en app til iOS, og appen den kommer fra de udviklere, der hedder Studio Neat, som jeg er ret stor fan af. De laver en masse forskellige. Det kan man læse op på, hvis man vil. Appen hedder Slow Fast. Og jeg har haft den på min telefon et stykke tid, men jeg er ret sikker på, at vi ikke har anbefalet den før. Nej, det tror jeg ikke. Det er en videoredigerings-app, kan man måske sige, som navnet antyder, gør, at man kan skrue op og ned for hastigheden i de videoer, man har optaget. Det er jo sådan på iOS, hvis man har en rimelig ny iPhone, så kan man optage i forskellige opløsninger. Man kan optage 1080p i 30 frames eller i 60 frames, og man kan optage 720p i op til 240 frames. Det er den sjove af dem. Og det betyder selvfølgelig så, at man kan sætte hastigheden helt enormt langt ned, uden at det kommer til at se plat ud, ikke? Ja. Godt. I Apples egen ligesom slow motion redigeringsmekanisme, der kan man lave en omgang slow motion, og man kan ikke lave noget fast motion, og det er så det, som slow fast ligesom gør op med. Så den har et rigtig, rigtig nemt at bruge interface, og den har alle de filer, jeg har ligesom givet dem. Det har så også været filer, jeg har optaget på min iPhone, så det giver mening, men jeg siger det, fordi appen har ikke været opdateret i over et år, men den virker altså stadig fint. Så den kan altså varmt anbefales, hvis man har mange frames i sekundet, og måske endda, hvis man har det her optiske billedstabilisering, der gør, at det kommer til at se ekstra smooth ud. Ja, og det sjove er, at du kan styre jo, der er sådan en linje, nærmest en tidslinje, hvor du så kan sætte nogle prikker på, og så kan du trække op og ned i de her prikker, som er forbundet til linjen, afhængig af, hvor hurtigt eller hvor langsomt den skal afspille klippet, og det vil sige, at du kan nærmest lave sådan nogle bølger, så den afspiller hurtigt og langsomt. Man kan lave nogle forskellige effekter ud af det, som man ikke kan i Apples standard software. Ja, lige præcis. Du har lige installeret den, går ud fra, ikke? Den var gratis, det er rigtigt, ikke? Jo. Så det er altså bare om at komme afsted og få hentet den. Man kan også vende sin film om. Det ved jeg ikke, om det er noget særligt, men altså man kan få den til at spille baglæns, ikke? Så man kan lave den baglæns i 600% hastighed eller 12% hastighed. Det kan godt være, at man skal være lidt forsigtig med at poste til sin Facebook-tidslinje alt for meget med de her ting. Der er lavet, du optager sådan 1 minut, og så kører du det ned i 10%, så det kommer til at vare. Ja, det bliver ulideligt. 10 minutter slow motion. Ulideligt at se på. Ligesom du ved godt, når folk på deres tidslinje eller andres tidslinje poster de her GIF-animationer som looper. Og så sidder man der som en anden idiot og kigger i et halvt minut, før man finder ud af, at det er den samme billedsekvens, der bare kører igen og igen. Nå. Det er ren trolling. Det er ren trolling, ja. Internetondskab. Kan du ikke fortælle det næste tip? Jo, det næste tip, det handler om 2 ting, jeg holder utrolig meget af. Det ene, det er Finn Holger,
Det der hedder Find Waldo på engelsk. Og det andet, det er 360 graders video. Og nu er de to ting blevet forenet i en, Esben. Hallo. Et sted, Yes. ikke? Det er nogen, der har lavet en 360 graders video, hvor man skal finde Holger. Og så det handler om sådan to, skal vi kalde dem agenter, der jagter Finn Holger. Og så har de lagt nogle andre små ting ind, man sådan kan lede efter, blandt andet Mario også med den. Men altså det er realfilm, det er folk, der er klædt ud som Mario og Holger og sådan noget. Ligger inde på YouTube, og det er bedst, hvis man bruger en Chrome-browser til det, men det er altså ret sjovt. Mm-hmm. Det er sådan, jeg bedst kan beskrive det. Så kan man sådan sidde, og den her film, den varer ikke sådan super lang tid, under 10 minutter. Så kan man sidde og prøve, så man kan finde Holger før de her gutter gør det. Så det er sådan lidt den varer 4 minutter. Det er sådan lidt en quiz, lidt et spil, samtidig med det også er den her interaktive video, man kan sidde og rode rundt med. Jeg synes, det lykkes ret godt, og det er ret sjovt. Jeg kan klart anbefale folk. Vi lægger selvfølgelig, som sagt, et link og gå ind og lege med det her. Og det viser sådan lidt, hvor vi er på vej hen af også, synes jeg, i forhold til interaktive videoer. Ja. Og ting, der kan lade sig gøre på YouTube, som ikke bare er at sætte sig tilbage og kigge film, men nu kan man også sådan få lov til at interagere med det. Og det giver bare en anden dybde, når man kan se hele vejen rundt. Cool. Det vil jeg altså gå ind og tjekke. Det har jeg ikke prøvet nu. Kan man putte det på sin Google Cardboard, tror jeg? Det må man kunne, ikke? Jo, det kan du hurtigt finde ud af. Hvis du nu fortæller mig det sidste tip, så kan jeg lige hurtigt nå at åbne det på min mobiltelefon. Det er en aftale. Det sidste tip, det er til en dansk blog, og bloggen hedder Podblogger. Den handler om podcasts. Nej. Jo, det gør den sandelig. Og jeg tænkte, I sidder og lytter til podcast nu derude, sandsynligvis, og derfor så kunne det godt være interesseret i denne her. Det er jo en dansk blog, men den linker både til danske og amerikanske og udenlandske, går ud fra i det hele taget, podcasts. Den har dog fokus på dansk, og det er ret fedt, synes jeg, fordi den har for eksempel tippet mig om det, der hedder Popple Podcast, som er en, jeg skal til at læse om. Det der er sådan en kultur, tror jeg måske, man kan sige. I hvert fald, hvad jeg lige fik ud af beskrivelsen podcast. Den har et dobbeltafsnit, der handler om fucking Åmål. Der tager udgangspunkt i den her film, fucking Åmål. Som er en virkelig god sådan en teen-film. Er det der hedder en coming-of-age-film? Det er jeg lidt usikker på, men det kunne det godt være. Ja, jeg er ikke så god til de der begreber. Men altså, den har fokus på danske podcasts, men der er også mange af de sådan store Serial er for eksempel været der, ikke? Og den, der hedder Welcome to Night Vale, som vi også har anbefalet tidligere. Så den har ligesom fokus på den der nye generation af sådan nogle meget tungt producerede podcasts. Ikke sådan nogle som os, sådan nogle talking heads, der bare kører derud af unscripted. Så der er ikke så mange indlæg derude endnu, men det ser ud som om, at den er sådan rimelig regelmæssig i forhold til at blive opdateret. Så det kunne være en meget god måde ligesom at opdage nye podcast på. Og så længe at hvad skal vi sige, så længe det er så fragmenteret, når der bliver lavet podcast hjemme, så er det altså meget rart. Jeg kender for eksempel ikke til den her Popple podcast i forvejen, så det er lige et tip. Og så på vej ud, så har jeg lige 3 hurtige, ikke? Hvis man er vild med podcasts, og måske godt kunne tænke sig at prøve at lave podcasts, så kan man fise ind på de links, vi har liggende, som linker videre til en artikel om den nyudkommende app, der hedder Anchor, som er sådan en podcast-blogging-agtig størrelse. Den, der hedder Seacast, som jeg ved ikke, det er måske lidt at stramme den og kalde det en podcast-app. Det er mere sådan en lydstreamings-app, eller Periscope, men bare med lyd. Men det kan man lige undersøge. Dem linker vi til. Og som en allersidste ting, som ikke har en kæft med podcast at gøre, så skal I huske, at ham, der hedder Simon Stålenhag, som er en kunstner, han laver noget ret fantastisk kunst, som er sådan nogle blandinger af sådan noget svensk 80'er romantik og fremtidsrobotter og den slags. Det er altså virkelig genialt. Og der er lige kommet en artikel af lige siger, men jeg har faktisk ikke rigtig tjekket datoen, men jeg tror, den er ret ny. Det var noget bare, når jeg så på Facebook. Jeg kan ikke lige se nogen dato, men der var i hvert fald nogle billeder herinde. Der er rigtig mange billeder på det link, som vi lægger i shownoterne. Så jeg vil bare lige minde jer om, at I kan gå derind og suge alle billederne, og så få dem til at skifte på jeres desktop. Det tror jeg vil gøre. Det er virkelig
det er virkelig nogle geniale billeder, og især også, hvis man ligesom er fra Skandinavien, for der er rigtig meget landskaber, der så ligesom er sådan lidt naturalistiske i det, men som så, hvor der bare er nogle elementer, der er fuldstændig. Her kigger jeg for eksempel på en hjemmesbil, der holder på en svensk skovvej med sådan et mødt plats skilt, og så står der 2 kæmpe store dinosaurer lige ved siden af. Og der var nogle billeder, som sagt, som jeg ikke har set før, så måske har I heller ikke set dem endnu. Og måske kender I slet ikke ham, jeg Simon Stålenhag, så er det altså bare om at komme afsted. Den følelse, de vækker i hvert fald i mig, er sådan ret... det er ret unikt. Jeg ved ikke, hvordan jeg skal sige det, men det er bare ret unikt, og det er enormt smukke billeder og enormt sådan spændende billeder. Så ind og tjek det ud. Fik du det til at virke? Ja, det gør faktisk. Det virker Find Waldo, eller Find Holger virker udmærket i 360 graders video på en Android-telefon i hvert fald. Og husk at gøre det gennem YouTube-appen. Så får man muligheden for både at bare se det, stå med selve telefonen foran sig med skærmen og sådan kigge rundt, men man kan også vælge sådan en speciel udgave, hvor man får det delt i 2 skærme, så man kan putte det ind i sine virtual reality papbriller, hvis man har sådan et par. Og så ligner man jo i hvert fald et kæmpe geni, når man står med sådan nogle. Det er man så rigtig glad ud. Vi har ikke mere, Nikolaj. Vil du hjælpe os ud herfra? Det kan du tro, jeg vil. Husk, at I kan følge os på Facebook og på Twitter, og send gerne en lille hilsen, hvis der er et eller andet. Vi kan også fange det hele på rockcast.dk, og så har vi også et nyhedsbrev, som vi også gerne lægger et link til, så man kan melde sig til, og så få det sidste nye, som vi eventuelt ikke taler så meget om i podcasten. Det kan man få med der også. Og det var vel sådan cirka det. Det tænker jeg. På den her gang, ja. Vi snakkes ved i næste uge. Det gør vi. Tak for nu. Tak for nu derude. Tak fordi I lyttede med i over en time. Sådan. Vi ses. Hej.